I Danmark, når sneen falder, så har du en forpligtelse som boligejer at få ryddet dit fortov. Og det kan du enten gøre ved en sneskovl, som de fleste jo typisk vil anvende, eller en kost. Når man kigger på vejret i øjeblikket og fremover, så kunne det jo godt være, at man skulle overveje at investere i en sneslynge. Sneslynger i Sverige og Norge har været et velkendt fænomen hos boligejerne. Og med de vintre, vi igennem de seneste par år har, og sikkert også med vejrforholdene fremover får, der må det nok være et produkt, som danske boligejere i hvert fald skal se frem mod. Man kan sige, at tiden er kommet til, at danskere skal væk fra skovl og kost og have fat i en sneslynge. Og netop nu, der står jeg her med en Husqvarna ST261E, og der kan man kun sige, at det er produktet for boligejeren. Helt fantastisk enestående til at rydde sne. Og hvis man er håndværksmester selvstændig og har pligt til at lave snerydning for nogle af sine kunder, så er produktet faktisk også rigtig anvendeligt der. Vi kan jo lige kigge på nogle af finesserne. Forrest her, der har man selve sneglen, hvor sneen kommer ind og drejer rundt. Og herude i siden, der er nogle sideplader, som man kan regulere. Og det vil sige, at hvis du har et ujævnt lag, så vil du kunne regulere den, således at den kommer lidt højere op, selve sneglen. Her der har du kasterøret, og det vil sige, at du kan selv regulere, om det er til højre eller venstre eller fremad, hvor du vil have kastet sneen hen. Der skal både benzin og olie på, og så har du en choker og en starter foran, så den er ret let at starte. Udover det, så er der muligheden for, at man kan elstarte den, og det giver jo, kan man sige, rigtig mange muligheder, når det nu her om vinteren er iskoldt. Og så en lille sjov og dejlig finesse. Man behøver faktisk ikke at have vanter på, fordi tænder man for knappen her, så har man mulighed for at få varme i håndtaget. En helt, helt fantastisk lille sjov detalje, der ligger i det. I de mørke arbejdstimer, jamen der har vi så også lyset, som I lige så tændt. Og ellers, jamen, så er der jo ikke andet end at sige, så er det bare om at komme i gang, fordi det med at få ryddet sneen, det skal man altså have gjort. Ja, så er vi blevet færdige med at rydde vores sne, og vi er gået i gang med saltningen, som man jo typisk gør her i Danmark. Vi har i stedet for prøvet det her produkt, der hedder EcoTraction. Det er lavasten. Det er 100% naturlige mineraler, og det vil sige, at det giver ikke de problemer, som saltet typisk gør. Saltet vil jo typisk hernede langs en spæde, eller for dyrenes vedkommende give en masse problemer i porterne. Lavastenene, de har den effekt, at lige så snart de bliver strøget ud, så vil de stille og roligt blive mørkegrønne, og lige så snart de er mørkegrønne, så har de en sandpapirseffekt, så man kan gå på det. Ja, så fik vi ryddet sneen og fik saltet her med lavastenene, og nu kan man gå her sikkert. Har du lyst til at se mere om produkterne, så kan du klikke ind på byggerbolig.dk. Tak for denne gang.